Hej og velkommen til endnu en video her. Nu er det ikke så længe siden jeg recordede, men nu gør vi det sgu igen med Bloxfruit igen, hvor vi starter helt forfra. Jeg er på 0. Vi er en Marine i dag. Det har gjort det, at jeg har været inde. De har gjort det lidt nemmere for os selv. Jeg har købt den der, og jeg har købt den der. Så vi får det lidt nemmere. Men det her det er sådan lidt sådan en slags guide på, hvordan I skal spille spillet. Eller hvordan man kan spille spillet, tænker jeg. Så man skal jo egentlig bare i gang. Så bare tæve nogle flere af de her trainees. Jeg har valgt at gå Marine, fordi jeg tænker, at det vil vi gerne. Nu er jeg gået pirat så mange gange, så nu bliver det Marine. Og ja, han blev da godt nok lidt tæsket der. Kom her. Kom her. Kom så her. Jeg tænker, at det er lige over. Jeg tænker, at vi gør lige noget. Vi køber lige dobbelt XP. Og ja, vi gider sgu ikke at købe noget. Jeg går sgu lige ind og finde en kode til det. Sådan der. Og så finder vi lige en kode. Sådan der. Det er lidt nemmere, fordi det er gratis. Det er gratis med de her koder. Den er her triple abuse, og så med alt caps lock. Sådan der. Så bare lige at se, man skal. Det jeg plejer at gøre, det er, at man lige tager dem. Sådan så det er mere end en af gangen. Det her det bliver lidt sådan noob to pro, hvor man, I behøver ikke, hvis I kan løse, men hvis I vil følge med, så kan jeg vise jer, hvordan man bliver god. Sådan så vi kan få klaret det hele. Nu er vi allerede level 7. Det er jo smukt. Jeg tænker, det vi gør, det er, vi smider sgu bare hele muligheden i melee. Som jeg sagde i min sidste video, så det der med at gå på vejen, hvor man får mest styrke, det kommer man altså længst med. Så det er de eneste to game passes, jeg vil købe, det er det der double money og 2x mastery. Det er det eneste, jeg gider ikke. Jeg kommer ikke til at købe nogen fruits eller noget, så det her det bliver legit 100% hele vejen. Udover de to ting der, ikke? Kom her. Mere begge to. Så det går lidt hurtigere. Men altså, vi kommer heller ikke til at double XP for eksempel hele vejen igennem, så vi skal egentlig bare videre. Yeah, det er jo egentlig bare det, vi skal videre. Det var det for første ø. Så skal vi tage en båd. Vi tager en båd. Vi tager sloopen. Den er hurtigere, mener jeg vist nok, end den, som piraterne får. Det er ikke noget, jeg skal gøre mig klog på, men... Og så tænker jeg også, indtil næste afsnit, så tror jeg skifter outfittet ud med en marine uniform, så vi sådan ligesom følger med ranken her. Så vi starter med som en shoreboy, hvor vi skal rense dæk og sådan noget. Så det kan være, at jeg skal smide nogle subtitles på, sådan så at folk, som der ser med fra andre lande, måske også kan følge med, når jeg snakker dansk. Men det ved jeg ikke. Det finder vi ud af på et eller andet tidspunkt. Igen, vi tager mere end en af gangen, fordi det er godt for mig. Og det, jeg får det meste at vide af folk, at de siger, at man skal kun level op i styrke, og så skal man vente til det. Men jeg plejer også altid at level lidt op i defense, men det er fordi, du ved aldrig, hvornår der kommer noget, du ikke kan klare. Så det er sådan set den eneste grund. Dø med jer aber. Jeg har jo faktisk et crew på min main account. Jeg har ikke set min main account, men der har jeg crew. Det kunne sgu være meget sjovt, hvis jeg overhaler dem alle sammen på den her. Det synes jeg kunne være sjovt. Det jeg bruger i mit crew, det er... Jeg går ikke efter alle de stærke. Jeg går efter at tage dem, der er... Nu lægger det lige lidt. Tag dem, der er lavt level, og så gør dem højere level. Det er egentlig det, mit crew her er gået på. Det er at få de lave levels op i højere level. Sådan så vi kan hjælpe. Jeg elsker at hjælpe. Jeg tror ikke hun ved end det, at jeg har ikke brug for hjælp. Jeg har spillet det her meget mere end en gang, så hjælp, det får jeg ikke rigtig brug for. Så kan vi allerede tage den næste quest. Det vi gør, vi tænker, vi smider 10 i den der, og så tager vi smider 5 i defense, fordi ja, lige nu kan vi jo ikke få en fruit. Det er også det, der er hemmeligheden. Det er, man kan først spinde en fruit i level 50,
Så er der mange, der går rundt og sådan tækker folk om det. Men jeg gider sgu ikke at bruge min tid på det lort. Der ligger jo ikke nogen i nærheden, så jeg bliver ikke nødt til at gå ind og tække. Sådan en er jeg ikke. Så er det gorillaerne, de er noget stærkere. De skal bare have nogle bank, kan jeg jo love for. De her satans gorillaer her. Jeg bare sige, jeg skal slet ikke bruge noget hjælp. Jeg gennemtæsker de her. En mere. Så skal de have nogle bank. Hvis ikke der er nogen af jer, der har set One Piece derude, det regner jeg med, der ikke er. Så der er ikke ret mange, der ser sådan noget nemlig. Det er jo tegneserie, det er ikke lortet. Så er der de her, der hedder en Devil Fruit. Og en Devil Fruit, det er sådan set egentlig bare... det er ligesom et æble, bare hvor der er sådan en djævel inde i, der har overtaget den. Og så giver den der superkræfter, kan man jo lige så godt kalde det. Det er en Devil Fruit. Så der er 3 forskellige slags typer. Nu skal jeg ikke gøre mig selv klog på noget, men den ene hedder en Paramecia. Det er hvor at din krop den bliver lavet om til det, og du kan sådan manipulere med det. For eksempel hvis du bliver lavet om til gummi, ligesom hovedkarakteren, så kan du manipulere med gummi. Og så, hvad det hedder, så er der, hvad det hedder, Logia. Logia, de er, hvor at du bliver lavet om til et element, for eksempel smoke, der bliver lavet om til røg. Så du lavet røg. Det lyder dumt, men der er ikke, så når du bliver fortaget slag, så kan de ikke sådan slå dig. Ja, og så er der den sidste type, det er en Zoan type. Og de gør det om til en slags dyr, eller væsen, eller et eller andet, ikke? Og så skal jeg ikke gøre mig klog, men der er også noget, der hedder en Mythical Zoan. Der er det, hvor du bliver sådan et mytisk dyr, altså for eksempel en drage, eller dyr, der ikke rigtig findes i virkeligheden, ikke? Det er sådan de forskellige slags typer, der er. Så skal vi egentlig bare over til abekongen her. Gorillakongen, abekongen. Potato, potato. Det er det samme. Jeg er ikke bange for dig. Tværtimod. Se, og hende der hun får tæv, fordi hun er dårlig. Hun kan ikke finde ud af det. Slet ikke lige så god til det her som mig. Jeg ved godt, jeg ikke er så skaden ikke så meget. Den der abe der, men jeg kan tæve den. Det er hvad jeg kan. Sådan der. Jeg kommer heller ikke til at spille forud i det her spil her. Jeg kommer til at spille det samtidig med jer, tænker jeg. Så det her det er sådan noget, I kommer til at kunne sidde og se, mens I gør nøjagtigt det samme, som jeg gør. Hvor jeg også laver tutorialen på hvordan jeg gør tingene. Nu er det kommer til at tage noget længere tid end andre, men det ved jeg, fordi jeg har mere eller mindre alting i Bloxroot på min main. Du er dum. Altså prøv at se. Hvad laver du? Ja, din frugt den er sej, men du kan ikke gøre noget med den lige nu. Så dårlig er du. Så. Så er det bare væk. Hun kan til gengæld skade mig, men jeg kan ikke skade hende. Fordi hun har det der Logia i invulnerability. Sådan der. Og så fik vi levels. Nu skal vi se, hvor mange vi kommer til at få. Om vi kommer til at få nok. Nej, det gør vi ikke. Vi er ikke helt nok. 10 der og 5 der. Sådan der. Og jeg skal også nok også vise jer, hvorfor jeg går meget ind til melee. Det er fordi, der er noget, der hedder Haki senere, men det er ikke endnu. Så skal vi bare tage nogle gorillaer. Din frugt kan jeg ikke hjælpe dig mod bosser, søster. Okay. Så er der sådan set også et andet game, der også godt kunne overveje for mig. Det er fast boats, men det er ikke så nødvendigt for senere hen. Så det er sådan lidt, lige nu der det kunne det være rart, men ja, så vigtigt er det heller ikke. Jeg synes faktisk, vi gør det ret godt lige nu. Det er gået meget bedre, end det plejer at gøre for mig. Så går det, jeg bliver lidt overmodig her. Jeg ikke rammer dem for en skid. Jeg ved godt, det går noget hurtigere på min master rig op, end det nok kommer til at gå for jeres, medmindre I er også på
er på det samme som mig med double mastery af pengene. Det vil jeg sådan set bare gerne have. Fordi det er sådan, så har man det, så skal man ikke sådan sidde og struggle med det. I hvert fald ikke lige så meget. Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Dø. Også dig. Du skal også dø. Så kan vi tage videre til næste ø. Videre, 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 videre. Så kommer vi i level 32. Tænker jeg, vi smider bare pointsen i melee, tænker jeg. Tænker også, at vi skal også slå chatten fra, fordi vi bruger den jo ikke rigtig til noget. Så det er jo fint nok. Så skal vi bare over til båd. Og så skal jeg vise jer, hvor vi skal hen nu. Så skal man sejle fra jungleøen her. Og så kan man tænke, at vi kan også tage kompasset derhen. Men hvis der er nogen af jer ikke, der ved, hvad man bruger kompas, så er det den her vej. Lige ud. Og lige nu ser det ud som om, at vi er et menneske. Det er lidt irriterende faktisk, men det er fint nok. Vi ligner også et menneske, så det er der sgu ikke noget galt med. Det ved jeg ikke lige, hvorfor der skulle være. Videre til næste ø. Så er det sådan set bare over til den næste ø her. Det er over, hvor Buggy han gemmer sig. Vi skal tæve Buggy. Vi skal smadre Buggy. Bare ikke lige nu. Han hedder så Bobby herinde. Fordi det er copyright. Hvis man siger hans rigtige navn. Så. Men en af de ting, der er mange, der gør som fejl, det er, at man bliver for overmodig, når man er på det her level her. Så tænker man, at jeg kan tage dem alle sammen på samme tid. Det kan man også godt. Men så skal man lige have lidt mere skill. Jeg kan lige vise jer, hvordan jeg gør det. Boom. Vi skal ikke gøre det som gorillaen. Vi skal lige undvige dem lidt. Og så bare gå efter kun at bruge movesene. I må også lige kunne skrive ned i kommentarerne, om I vil have mig til at bruge svær, eller om I vil have mig til at bruge fruits. Men lige i dagens afsnit, så tænker jeg, at vi bruger fruits, når vi kommer dertil. Så vi ser. De skal jo sådan set bare dø. Bam. Shabam. Bam, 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 bam. Næste. Dø. Jeg så faktisk en smart teknik her. Jeg ved ikke, om det virker, men det gør det nok. Så kan man også gøre det sådan, åbenbart. Sådan der. Det kan man, hvis det er det, man har lyst til. Men jeg er sgu ikke nogen savant, så jeg gør det sgu bare sådan her. Boom. Jeg har nogle crew members, jeg tror, jeg overhælder ret hurtigt. Jeg har en crew member, der hedder Kiki. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt, men hun hedder Kiki, og så, altså hende kommer jeg til at overhælde, og jeg kan lige sige det på engelsk, så hun forstår det. I'm gonna surpass my friend Kiki. Pretty easy. Tilbage til dansk. Hehe. Sådan der. Så er det bare næste quest her. Indtil. Vi skal op i level 50, tænker jeg. Det tænker jeg godt, vi kan nå i dag. 4. Bum. Der står det der, jamen det passer jo ikke, så lad være med at sige det. Bum, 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 bum. Dø. Lige det der med at blive overmodig, men jeg har også god grund til det, men jeg er skilled. Jeg kan lidt. Se nu her. Se nu der. Se nu der. Der er også lige en anden ting, jeg skal sige, at i og med, at det er sådan rimelig sådan lidt lock-based her i starten med Devil Fruits, så det er ikke helt det samme. Hvis jeg får en lort en for eksempel, og I får en god en, så er det lidt uheldigt for mig, men det er heldigt for jer. Så vi håber lidt, at vi får en god en, ikke? Det kunne være lidt sjovt. En eller anden fed en. Her til start med, det kunne være så luksus. Jeg har ikke engang noget imod, hvis ikke engang det er low gear, bare den er fed. Den fruit man får, så er det sgu fedt, fint nok.
Dø. Igen og igen og igen og igen. Bum, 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 bum. Bum. Kom vi sgu i level 40 alligevel. Så kan vi tage den næste quest. Det er med de her brutes. Yes, så er det bare videre til brutes nu. De skader en del mere, så vidt jeg visker. Eller så hud jeg visker. Det har jeg stjålet fra en, men jeg gider ikke lige sige hvem, fordi det gider jeg ikke. Så må han komme efter mig. Au, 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 au. Blev lige lidt for overmodig. Så nu bruger vi lige min egen strategi her. Holder os lidt afstand her. Dø. Au. Away. Away. Dø. Og dø. Kan man altid bare lige dreje dem lidt over de cirkler her. Bare tæske dem. Tæske dem. Sådan der. Vi kan jo faktisk næsten godt få en devil fruit, som den er dårlig, men vi kan godt få en. Det når man har 30.000, så kan man få den der chop. Men jeg ved ikke helt, om det er det, jeg vil have. Jeg siger da ikke nej tak, hvis jeg får en, men... Så kan man også bruge wall-strategien her. Dø, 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 dø. Lige med de her, så kan det godt være, måske hente et lille svans. Sådan der. Så kommer vi videre. Over til dig. Over til dig. Ja, det kan man gøre det her. Det kan man da nok godt. Der er endnu en væg, nemlig. Ja, skub i hinanden herovre. Kom her. Kom her. Kom her, bitch. Kom her, bitch. Ja, ja, det kan man sagtens. Sagtens. Glem det, I kan ikke slå mig alligevel. Glem det. En. Det var 2. 4 levels, okay. Det er fint. Så man er med strength, tænker jeg, og så resten i defense. Det kan jo være ændre mine stats, når vi så ender i rammer. Hvad det hedder. Det tidspunkt, hvor vi kan spænde for en fruit. Hvis det er en skrald en skid, vi jo heller ikke æde den vel, men... Nu ser vi jo lige, ikke? Smadrer vi bare her. Bam, bam. Pow, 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 pow. Pow, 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 pow. Dø med jer, dø med jer. Dø. Og så du skal også dø. Og ved I hvad? I to. I skal faktisk også dø. Pow, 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 pow. Dø, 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 dø. I skal have tæsk, I skal have tæsk. Sådan der. Dø så. Jeg sagde til jer, at I skulle fucking dø, mand. Så. Ikke lige så seje som os. Du skal også. I skal faktisk alle tre med her. Og så skal I alle tre dø på samme tid. Så. Skal I det bare se her. Nu skal jeg vise jer, hvordan det er, man bliver rigtig god. Og rigtig god hurtigt. Jeg fortrød lidt, at man ikke fik det der fast boats der, men det går nok. Det går nok. Så ham skal vi da helt klart også til på et tidspunkt. Så. En gang til. En gang til. Der. Bam, bam. Skal vi lige dash her. Bang. Så døde de sataneme. Der kan vi lige lave wall-strategien på. Så går det lidt hurtigere. Håber vi da lige, vi når de levels der. Tænker vi nok får måske 4 her. Ja, det kan godt. Ja, det tror jeg. Jeg tror vi får 4. Det var så 2. Så jeg tænker, at vi tager den her nede lynhurtigt, så vi lige kan nå det inden for den timer, der står nede i hjørnet. Pirates. Nu er vi ved at være stærke nok til at tage dem lidt nemmere. Jeg ved godt, det
ikke er så mange leveler siden vi tog dem. Men man kan jo være lov at heldig. Så. Bang, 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 bang. Pow, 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 pow. Jeg har faktisk et spørgsmål til jer alle sammen. Er I så gamle, at I har set sådan noget som Pokémon og Powerpuff-pigerne, da man var lille? Fordi det gjorde jeg fandme, det var fucking hygge. Det var så hyggeligt. Det var det. Det var sindssygt hygge. Det var så spændende. Det var måske mest Pokémon, ikke så meget Powerpuff-pigerne. Men jeg så i hvert fald begge dele, ved jeg. Så gammel er jeg. Jeg har også set Bamse og Kylling, men mest Pokémon. Men hvor mange af jer derude har set Powerpuff-pigerne for eksempel? Det er ikke noget, man hører om så meget mere, nemlig at det er noget, der bliver sendt mere. Det ved jeg ikke. Jeg hører ikke sådan noget så tit. Nu er det så heller ikke noget, jeg ser mere. Så kommer vi også ind på 50. Så lad os se, om vi kan få os noget godt og spise af den der Devil Fruit der. Det hedder egentlig en Blox Fruit, men nu kalder vi det en Devil Fruit, fordi det er det rent faktisk hedder. Så vi skal derhen. Nej, eller ikke. Så skal vi bare derhen. Så skal vi se, hvad vi får. Og så fortsætter vi i næste afsnit med, hvad vi skal. Nu håber vi bare, det bliver noget godt og ikke noget skidt. Det gider vi simpelthen ikke. Gider ikke noget dårligt. Det kan vi sgu ikke lige magt. Det er der ikke nogen af os, der kan. Det skal altid være en low tier eller sådan noget lignende her til starten. Det gør det egentlig bare meget nemmere. Det skulle lige meget være for en, der er næsten. Så er det sådan set bare over. Bummelummelum. Der er 3 aber. Bum, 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 bum. Lad os se. Hvad får vi? Kom så. Kom så. En ghost fruit. Ja, den er sgu egentlig meget interessant. Lad os bare spise den. Let's eat up. Jeg ved ikke, om det er noget, om det er noget, der er godt lige nu. Men det er ikke noget, jeg prøver at spille med. Så vi må prøve. Lad os se, om den kan noget. Den har da en lille smule traveling. Så lad os se, hvad der er i stokken. Det skulle være noget, der kunne hjælpe os med at grinde en lille bitte smule. Ellers skal det da godt være det her. Det kan godt, vi går lidt død i den, når det er. Så. Hvad er der i stok? Der er sand. Der er barrier. Så er der sgu ikke rigtig noget. Udover dem. Det er fair nok. Lige her til sidst, så tænker jeg, at jeg vil vise jer, hvor man får hak i hende. Så vi kan få startet på det så tidligt som muligt. Vi skal nemlig have professoren i gang. Nej, vi tager sgu lige en større båd. Vi tager en brigade. Den er lidt større. Og det er også min. Vi har sådan en lille hytte indenunder. Så. Her fra Metal Town, så skal I sejle mod sådan midten af junglen og starterøen. Så vi skal sådan set bare lige ud herfra. Så kan man se sådan en ø her i afskovningen. Der skal vi hen. Vi har egentlig glemt at sætte home, men det er også fint nok. Nu sejler vi jo. Så skal vi ind og have haki. Det er altid godt lige at starte på det så tidligt som overhovedet muligt. Nu har vi jo ikke været heldige at få en low tier, nu har vi fået ghost. Nu ved jeg ikke, om det bliver noget godt for os, men nu finder vi ud af det. Så er det at have en haki. Der. Og så aktiverer man den på J, eller så på din skærm. Som mobilspiller, så har du det bare som sådan en, der hedder Aura. Men det er egentlig haki, så det er lidt åndssvagt. Så. Men det var sgu egentlig alt for den her episode her. Tusind tak, fordi I gad at se med. Vi ses en gang til næste gang. Ikke?